Nej, den er meget smuk. Undskyld, hvad koster? Må jeg lige få den der igen? Tak. Hvad du laver? Den der, den er meget speciel. Jeg er ligeglad, hvor meget den koster. Den kom fra Italien for 2000 år siden. Undskyld. Din anal, hvad koster? 5.000 kroner. 5.000 for den? Det er det, jeg siger. Den er jo meget grimmeske. Den er jo slet ikke pæn. Jo. Hvad koster den? Stil. Den der derovre, jeg vil give dig den til 1.500. Den er fra Cuba. Undskyld, er du dum? Mig? Jeg er på aktivering, jeg har 6 børn, jeg har en dum mand, der er ligesom et æsel, og du prøver at sælge den her, den er loppemarked. Nej, lyt til mig. Normalt, jeg køber ikke. Wallahi, jeg køber aldrig. Mashallah. Loppemarked. Den der. Hvad du mener? Du kan få den til 25. Nej, hvad skal jeg? Hvad er den der? Den her. Det er gaffemaske. Vil du have, jeg skal købe brugt tøj? 5 kroner. Okay, så vil jeg gerne vil købe. Det vil du gøre. Må gerne. Aktivering. 5 kroner. 5 kroner. Tak. Har du taget den her med? Nej. Værsgo, belash. Belash? Belash. Masha. Tak. Ris. Nej, jeg er færdig. Hej hej. Du kan ikke bruge dig om prisen med mig, okay? Typisk perker, de kan ikke andet om brud. Kan du ikke bare forstå, at den koster en 10'er? Den behøver ikke at koste en 5'er hver gang. Tak for at høre, mand.